jeg er jo en af de her privilegerede mennesker, som er født og opvokset med dyr og har haft med heste at gøre, siden jeg var barn, fordi min mor var hesteinteresseret. Og det gjorde så også, at jeg faldt ind i en karriere med heste, efter jeg forlod skolen. Og der faldt jeg så tilfældigvis over en træningsmetode, efter jeg havde uddannet mig som veterinærsygeplejerske i England, så faldt jeg over en træningsmetode, der er lavet eller sammensat af en amerikaner, der hedder Monty Roberts. Og det drejer sig meget om at bruge hestens eget sprog og dens natur til vores fordel. Så vi lærer at kommunikere med dem på en nemt forståelig måde for hesten. Det er jo så det, jeg beskæftiger mig med fuldtid nu. Og jeg er så privilegeret, at jeg har fået lov til at komme herned og være med og prøve at vise folk lidt om, hvad det er, det drejer sig om. Og det er jo simpelthen bare et spørgsmål om at lære folk at tale et sprog, som hesten forstår, i stedet for at tvinge hesten til at tale et sprog, som vi accepterer. Og det er den korte forklaring på, hvad det er, vi gør i forhold til traditionel træning. Ja, og du har et center, ved jeg. Vil du fortælle lidt om det? Ja, jeg startede i 1998, der kom jeg hjem fra England, og der startede jeg et træningscenter med henblik på at træne unge heste specielt, og gøre dem klar til kåring og tilride dem osv. Men så viste det sig meget hurtigt, der var også behov for nogen, der ville tage sig af de lidt skæve eksistenser inden for hesteverdenen, og de er jo alle sammen menneskeskabt. Der er jo ikke nogen af dem, der er født skæve. Det er jo simpelthen, fordi de ikke nødvendigvis har passet på den hylde, de blev sat på, og så er de faldet lidt ved siden af, og så folk ikke rigtig vidste, hvad de skulle gøre ved dem. Så det har jeg gjort i rigtig mange år, at arbejde med den type heste. Og så i 2004, da Monty Roberts var i Herning til hingstekåringen, der gjorde jeg så min uddannelse færdig, som jeg begyndte i 97. Der begyndte jeg min uddannelse i England, men den gjorde jeg så færdig i 2004, hvor jeg så sluttede af med at tage til USA og blev udnævnt som den første skandinaviske instruktør inden for Monty Roberts-metoden. Ej, flot. Og det gør så, at nu kan jeg uddanne folk herhjemme på første niveau. Vi er så ved at udvikle vores uddannelsessystem, så vi også forhåbentlig inden for de næste 2-3 år kan færdiguddanne folk, i hvert fald tage dem op til det højeste niveau, og så måske have en bestyrelse eller en gruppe mennesker, som så afgør, om folk de er egnet til at være instruktører. Det er en meget sådan eksklusiv klub, vi er i. Vi er på verdensbasis, der er vi lige under 50 instruktører. Og Monty Roberts, han har det afgørende ord i, hvem der må være det, og hvem der får lov at vedblive at være det. Fordi det er meget vigtigt, at vi lever op til hans motto om at gøre verden et bedre sted for både heste og mennesker. Og at vi udelukker al form for vold i vores træning. Og det er både den fysiske og den verbale vold. Så det har jo også meget at gøre med, hvordan vi håndterer vores elever og vores kunder. Det er ikke nok, at vi er gode til at håndtere heste. Hvis vi ikke er gode til at håndtere vores kunder og vores elever, jamen så er vi heller ikke egnet til at være Monty Roberts instruktører. Så det er et meget vigtigt element i det. Det var ham, der fandt ud af, at der skulle ikke være vold med heste, ikke? Jo, altså Monty Roberts, han er opvokset i et meget voldeligt forhold med sin far, og fik i en alder af 13 år, tror jeg, han havde noget med 47 knækkede knogler i kroppen af at have fået tæsk af sin far med alt fra knytnæver til jernkæder osv. Og det, han var western-træner, og han valgte jo så allerede i en ung alder, at han kunne ikke se fornuften i at være skræmt til at gøre noget. Fordi som han mente allerede dengang, at en god træner kan få en hest til at gøre, hvad den vil, men en fantastisk træner kan få hesten til at ønske at gøre det, man vil. Og ved at han arbejdede i rodeoverdenen dengang, så var han med sin bror, eller hans bror var yngre end ham, men de var ude og indhente mustanger, som skulle bruges til wild horse races, noget der heldigvis er forbudt i mange stater nu. Men de var ude og indhente de her heste, og anden eller tredje år, tror jeg det var, Monty, han valgte at tage derud før de skulle indfange dem og observere dem. Og der opdagede han hestens måde at kommunikere med hinanden på. Og så forsøgte han som meget ung dreng, om det kunne lade sig gøre og gøre noget, imitere nogle af deres handlinger, noget af deres kropssprog. Og der har han jo så udviklet det over de sidste mange år, og nu er Monty jo ikke ung mere, og han bliver ved at udvikle sig, og det var noget af det, der er fantastisk at være i hans system, frem for folk, der tror, de har opfundet en dyb tallerken, og så er det godt. Monty jo nu udvikler sig hele tiden, og det gør vi andre også, så vi bliver bedre og bedre til at formidle vores informationer til hestene hele tiden.
det, du kalder horsemanship, er det hans metode? Nej, horsemanship, det er jo sådan et moderne ord, som bliver brugt om alt, næsten alt træning, som ikke er traditionelt for at sige det mildt. Men det er jo meningen, at det er en pædagogisk indgangsvinkel til hestetræning, som udelukker vold. Det er jo det, man anser for horsemanship. Nu har jeg altid lidt svært ved ordet horsemanship, fordi jeg har boet i England i 18 år, og horsemanship, det betyder bare hestehåndtering eller hestekundskab. Men altså, det, som man anser det for i dag, det er jo bare en fornuftig og en fair håndtering af heste. Det er det, man anser som horsemanship herhjemme. Og det er ikke noget, Monty eller jeg har ene ret på. Det er alle folk, der går ind og vælger på det. Jeg kalder mit hippologisk træning, og det er fordi, det er hestelogik, vi arbejder udefra. Det er jo så noget, jeg har indret på det, og det er det, som jeg gerne vil formidle til folk. Det er faktisk meget logisk. Det er ikke så kompliceret, som vi mennesker gør det til. Det er kun fordi, vi prøver at menneskeliggøre vores heste, at det bliver kompliceret. I det øjeblik, vi lader dem være heste og taler deres eget sprog, så er det meget simpelt at træne dem. Og det er noget af det, du vil prøve at vise i morgen? Ja, vi har en hest med, som er nervøs for sprayflasker og for at blive vasket. Og det er der mange mennesker, der oplever i kortere eller længere perioder. Og det vil jeg gerne prøve ligesom at give et indblik i. Jamen, hvad er det for nogle ting, vi kan gøre uden at stresse hesten og uden at tvinge den til at acceptere at blive vasket eller sprayet på? Hvordan kan vi hjælpe hesten til selv at være med til at acceptere det uden at være tvunget til det? I dag der har jeg lånt Baby, som er en 8-årig pinkehoppe. Og som så mange andre heste, så er hun ikke helt vild med at skal sprays på eller vaskes. Det, der er vigtigt for mig, når jeg kommer ud, vi kan altid gå ud og sige, at vi tager en eller anden vild hest eller farlig hest, og så gør den nem for folk at håndtere, eller i hvert fald nemmere. Montys metoder, det der er en udvikling af nogle observationer, han har lavet, da han var ude og skulle arbejde med nogle mustanger. Og så observerede han dem i det vilde, inden de blev indfanget, og så deres kommunikationssystem. Det har han så forsøgt at fortolke på en måde, som vi mennesker kan bruge det. Vi kan godt lide at sige, at vi tager lederhestens position, når vi arbejder med dem. Og det er måske lidt stort af os at sige det, men det, der er vigtigt, det er, at vi har en tro på det, vi gør, og vi føler os sikre på, at det, vi beder hesten om, er noget, vi kan gennemføre. For så vil hesten også føle sig mere tryg på, at de kan følge os og gå med. Det er jo klart, at de fleste heste, de har det bedst, når de er i flokken med andre heste. Men er de andre heste der ikke, så vil de gerne have en person, der har ledende egenskaber. Hvad resultater har du haft af dine forskellige kurser? Altså, det er jo sådan meget blandet, fordi jeg har jo kunder og elever helt nede fra børn. Blandt andet har vi juniorkursus i næste uge, ikke? Også hvor vi har 13 unger, der kommer, eller unge piger og drenge, der kommer med deres heste og ponyer og skal lære noget om metoderne. Til vi har den voksne rytter, som er kommet tilbage til ridning efter at have haft pause, og så har vi nogle professionelle, som gerne vil videre i systemet. Der er en instruktør mere her i landet, som har hun gjort sin uddannelse færdig. Eller hun trænede hos mig og tog så sine eksamener i USA, men hun trænede hos mig de sidste 2 år af hendes uddannelse. Så vi giver nogle store resultater, og jeg har i øvrigt også en schweizisk elev med her, som skal ride på knapstrupper her til showet på knapstrupperne. Og fordi jeg træner heste plus underviser, så kommer folk langvejs fra for at få træning hos mig. Jeg har haft elever fra Brasilien, og det er folk, der starter deres uddannelse i USA, men så igennem de elever, der har været hos mig, så finder de ud af, at det er et godt sted at komme, fordi hun har så mange forskellige heste og så mange forskellige mennesker her. Og nogle af de andre instruktører, de instruerer kun, de underviser kun, og så mangler de lidt det der hands-on træning af heste, som vi ser i dagligdagen. Og i USA, jamen, der lærer de at håndtere rå fuldblodsheste og mustanger og den slags heste. Og det er jo ikke dem, vi ser. Selvfølgelig rå fuldblodsheste vil du også se her i landet, men mustanger ser vi ikke så mange af. Så, og det er jo klart, at deres adfærdsmønster er lidt anderledes end det menneskeskabte adfærdsmønster, som vi finder i vores danske heste, som er rimelig håndteret. Ikke altid lige godt, og det kan både være dem, der er for hårdt håndteret, og dem, der er rent udsagt møgforkælet. De kan være fuldt ud lige så farlige som dem, der har fået smæk. Hos os, der går vi også meget op i, at de skal vide, altså hvis du ikke ved, hvordan du skal fodre en hest, så kan du heller ikke træne den psykisk, fordi at fodring,
staldforhold, hele det dagligdags omkring håndteringen og pasning af heste, det er afgørende for, hvor velbalanceret din hest er, fordi vi holder dem i meget unaturlige forhold, og det er jo bare en nødvendig onde for at kunne have hest, at de står i bokse, de er folde, de er delt op osv. Og det er jo klart, det er vigtigt for os, at de lærer alle de der ting, så de skal også op i eksamen i fodring, i avlsarbejde, i sygdomslære og sadeltilpasning osv. De bliver ikke eksperter inden for nogle af de områder, men de får en grundviden, som gør, at de ved, hvor de skal søge den dybdegående viden, har de behov for mere, ikke også? Vores hovedpunkt er selvfølgelig psykologien og pædagogien, gikken bag vores træning. Og det er det, der er det vigtige for os, men vi har lidt af det andet med os. Du snakkede lidt om show også. Ja. Hvad er det så? Er det det, I skal have i aften? Altså, vi skal bare træne i aften med i Knapstrupperens kvadrille på en af mine egne heste, og plus vi har sådan en race indslag på 10 minutter, hvor jeg så rider i damesadel på min egen hest, og jeg så har tre andre med, som laver nogle forskellige ting. Vi har en pige, som viser nogle af de ting, som vi blandt andet lærer med hestene, at stå på dem, smide med bolde, have plastik hen over dem, alle sådan nogle ting. Der har hun en 4-års pony med, som hun gør alle de her meget mærkelige ting med, som folk kan komme og se lidt på, hvad vi kan opnå ved at gøre det på den stille og rolige måde. Så det er en del af din metode med Monty Rob? Ja, det er. Altså, det er vi producerer jo heste, som kan yde deres ypperste inden for den disciplin, folk ønsker det. Jeg har islænderheste, som folk tager ud og kommer op og rider og stævner på. Jeg har dressurheste, jeg har springheste, vi har køreheste. Jamen, du finder ikke en hest, som vi ikke kan give en god start på livet. Det kan godt være, at de skal til nogle specialister i at færdiggøre dem inden for f.eks. gangartstræning med islænder. Det har jeg ikke for fem flade ører forstand på. Men vi har givet dem sådan en god base og grund, så de heste, de er så ivrige efter at lære noget nyt, så de har nemmere ved at lære nogle nye ting. Vi starter også, jeg rider ikke western, men vi har også heste, som så går videre til western-disciplinen senere. Så det er kun et spørgsmål om, at vi starter processen af hesten, den lærer og lærer, og den lærer at være glad for at lære noget. Og det er det vigtige for os, det er, at vi får en glad hest ud fra os, som har lyst til at lære mere. Det er rigtig dejligt at høre om det. Tak fordi du har brugt din tid på det. Tak skal du have, Dorte. Thank you.